Vi skal bevise den pythagoræiske læresætning, og det lyder således, at kvadrater, der ligger over for den retvinklede trekant, skal være lige summen af de to kvadrater, der ligger på de andre sider af trekanten. På linjen, der hedder BC, tegner vi kvadratet, som vi kalder for K3. Og på linje BA tegner vi kvadratet, vi kalder for K1. Og så fra linje AC tegner vi kvadratet K2. Vi har så trukket en vinkelret linje, der går fra vinkel A ned til linje DE. Og linjen kalder vi for S. Så her har vi delt det store kvadrat op i to stykker. Det ene kalder vi for K31, og det andet K32. Vores mål, det er så at bevise, at K31 har samme areal som K1, og at K32 har samme areal som K2. Yes, linje BF er lige med linje BA, begge er på et kvadrat, og linje BC er lige med linje BD, der igen er samme kvadrat. Og vinklen FBC er lige med vinkel ABD, da de begge er 90 grader. Og ifølge sætning 1,4, så er T1 lige med T2. Nu ser vi på K1 og T1. Ifølge sætning 1,4, som lyder, når et parallelogram og en trekant har samme grundlinje og ligger mellem samme paralleller, og er parallelogrammet dobbelt så stort som trekant. Og fordi at de har samme grundlinje, altså FB, så er det K1 lige med 2 gange T1. Vi betragter K31 og T2. De har begge to grundlinjen BD-linjen, og de har begge to, de ligger begge to ved parallellerne BD og den her linje her, der hedder S. Så derfor så lyder det, at K31 er lige med 2 gange T2. Nu ved vi, at K1 er lige med 2 gange T1, og K31 er lige med 2 gange T2, og T1 er lige med T2. Så kan vi ud fra aktion 1 se, at K1 er lige med K3. Nu har vi så tegnet en linje fra B til I, og en linje fra A til E. Så får vi to nye trekanter. Den ene kalder vi for T3, og den anden kalder vi for T4. Nu har vi så, at linje CI og CA er ens, fordi de ligger i kvadrat begge to. Og CB og CE er lige lange, igen fordi det er et kvadrat. Og vinkel ICB, som ligger her, og ACE, som ligger her, er lige lange. Så derfor er trekant 3 T3 og trekant T4 lige store. K2 er lige med 2 gange T3, fordi de begge har samme grundlinje, som er IC. Vi betragter nu, at K32 er lige med 2 gange T4, fordi at de har samme grundlinje, C og E, og ligger på samme paralleller, som er C og E, og linjen S. Så at K2 er lige med 2 gange T3, og at K32 er lige med 2 gange T4. Så derfor er T3 lige med T4. Og ud fra aktion 1 kan vi så sige, at K2 er lige med K3. Vi kan nu konkludere, at K1 plus K2 lige med K31 plus K32 er lige med K3.